Hjertes gerne. Hej og velkommen. Billedet har det lidt vildt, men det må vi nok leve med. Lad nu være. Godt så. Velkommen alle sammen til Lightning Talks. Jeg har fået et år start, og jeg fortæller om et projekt, jeg arbejder på, der hedder CertGrinder, som er en Let's Encrypt certifikat løsning, som så mange andre. Den har nogle features, som er lidt unikke, som gør det nemt at få certifikater i meget restricted setups, hvor maskinerne ikke er på internettet, eller hvor de er bag firewalls, så man ikke kan connecte ind til dem, eller måske load balanced miljøer, hvor man ikke helt ved, hvilken node i et Anycast setup for eksempel, som Let's Encrypt challenge checker vil ramme. Jeg har ikke tid til at gå i detaljer med, altså jeg håber folk ved, hvad Let's Encrypt er, og nogenlunde hvordan det fungerer, for det er der altså ikke tid til at gå i detaljer med på en Lightning Talk. Jeg har heller ikke tænkt mig at fortælle skide meget om selve CertGrinder. Jeg holdt en talk om det for et par år siden. Det kan være, at vi kan finde video af den, hvis der er nogen, der er interesseret. Men det er altså en server, der håndterer challengesne, og så alle de maskiner, webserver og mailserver og sådan noget, som skal bruge certifikaterne, de er så CertGrinder-klienter. De laver en CSR, sender den til CertGrinder-serveren, den sørger for at få certifikatet og returnere det til webserveren eller mailserveren eller hvem det nu er. Så den fungerer som sådan en form for proxy, og det hele, det kører over SSH. Så bare en CertGrinder-klient har SSH-forbindelse til CertGrinder-serveren, så kan den altså få et certifikat, uanset hvordan den ellers er firewallet. Den behøver ikke være på internettet. Så langt, så godt. Sådan et stykke software her er en lidt følsom størrelse selvfølgelig, fordi det har med sikkerhed at gøre. Man skal helst undgå alt for meget ballade, og generelt så vil man godt holde kvaliteten rimelig høj. Det har noget at gøre med folks certifikater, og de skulle nede i udløbe, eller der skulle nede være fejl i det, man beder om at få udstedt og sådan noget. Så jeg har skrevet en testsuite, og det er det, jeg vil fortælle om i dag. Det har været lidt et eventyr. Jeg har skrevet en lille smule test før, men jeg har aldrig gået så hårdt til værks med det, som jeg har gjort med det her projekt. Og jeg vil sådan set fortælle om vejen fra, at jeg skrev min første test, og til den her elusive 100% code coverage badge, som man kan putte på, hvis man er en ekstra dux, og få testet alle linjer kode i sit projekt. Det startede med, at jeg ville omskrive serverkomponenten, som er temmelig simpel. Den gør ikke det store. Den bruger CertBot til at få certifikaterne, så den modtager faktisk bare en CSR, en Certificate Signing Request på standard input over SSH, og så kalder den CertBot med den, og hvis alt går vel, så returnerer CertBot et certifikat, og så returnerer den det til klienten på standard out. Og det var et 10-15-20 linjer shell script, sådan roughly. Men der er lidt begrænset mulighed for logging, og det er lidt bøvlet, hvis man skal læse en konfigurationsfil, og der er sådan forskellige ting. Shell scripts er fine op til en vis størrelse, som I nok selv har opdaget. Og på et eller andet tidspunkt, så bliver det for bøvlet og for komplekst, til at det giver mening i shell mere. Og klienten har altid været Python, så jeg har ville skrive serveren om i Python. Men det gik op for mig, at sådan en stor ændring er fuldstændig umulig at teste alle corner cases i hånden, så jeg var nødt til at skrive en test suite. Så det var simpelthen det, jeg gik i gang med. I Python er der det er jo så et Python-projekt. Både klienten er Python, og det er der det meste af koden ligger. Og så er serveren så også Python nu. Så jeg skal selvfølgelig bruge et Python testing framework, og der har jeg valgt Pytest, som er et ret populært testing framework. Det er en samling af klasser og værktøjer, som gør det nemt at skrive tests til kode. Det gør det nemt for eksempel at patche metoder. Jeg har noget kode, som slår op i DNS og henter TLSA-records og sammenligner med certifikaterne, så man kan få CertGrinder til at tjekke, om ens TLSA-records ser rigtige ud. Når man skal teste sådan en ting, så er det lidt bøvlet, hvis den rent faktisk skal ud og lave et rigtigt DNS-opslag. Det vil for det første kræve, at testen er online, og det vil kræve, at man har et eller andet DNS-halløj sat op, som matcher, hvor nøglerne matcher de nøgler, som ligger nede i certifikaterne. Så det er frygtelig bøvlet. I stedet for så Pytest tillader, at man lige kan patche DNS-funktionen og sige, når du bliver spurgt, så svarer lige
med den her record, med det her indhold, eller smart med en NX-domæne, eller sådan et eller andet i den stil. Det er jo røvsmart, for så kan man ligesom få alle 80-90% af koden, den får man dækket ved bare at teste og prøve at få et certifikat. Men de sidste 10%, det er alle mulige underlige corner cases og error handling og alt muligt lort. Og det er svært at få Let's Encrypt til at returnere et forkert certifikat eller sådan et eller andet. Jeg har sådan en fake Let's Encrypt server inde i testframeworket som en del af det. Og den kan returnere et certifikat, men jeg tager højde for alle mulige underlige error cases. Og det er ret fedt at have ligesom nogle fede værktøjer til at gøre det. Så måden det fungerer på, er, at man har en lille config-fil, der hedder pytest.mini. Den fortæller bare lidt om, hvor pakkerne ligger hen. Jeg har to Python-pakker. Den ene ligger i client-mappen, og den anden ligger i server-mappen, og de hedder Satgrinder og Satgrinder.d henholdsvis. Så har man en conftest.py, som laver sådan noget test-setup, som er... For eksempel henter den det her, der hedder Pebble. Let's Encrypt har en service, der hedder Boulder, og Pebble er deres mini-udgave af den, som er det, man bruger til at teste. Så det er simpelthen en fake Let's Encrypt, som kan alt det, Let's Encrypt kan. Man kan bare konfigurere den til for eksempel altid at sige, ja, den er fin, her har du et certifikat. Det er selvfølgelig ikke et rigtigt signeret certifikat, er den rigtige CA, men det er ligesom lavet til lige præcis det her formål. Så en af de første ting, jeg har i det her test-setup, det er en Pebble-server-metode. Det er det, der hedder en fixture i pytest-lingo. Og fordi den har scope session, så betyder det, at den gør det her en gang per test session. Så den henter en hel masse go-kode, og så bygger den den her go-binary, og så starter den, og så venter den, og så med yield her, og så på et eller andet tidspunkt, så stopper den igen. Det gør altså, at man kan hente eksterne værktøjer til at lave for alle de eksterne dependencies testet også. Altså, hvis man interagerer med eksterne ting, så er det selvfølgelig vigtigt at få testet. Hvis man vil have testet al funktionaliteten, så er man nødt til at have alle de eksterne interfaces, man arbejder med. Det vil sige for eksempel en fake DNS-server og en fake Let's Encrypt-server. Der er også fixtures, broken config-filer og mærkelige DNS-opslag, svar for DNS-opslag. Der er masser af certifikater og public keys med forskellige underlige egenskaber, som jeg har været nødt til at lave og ligesom gemme som en del af test-setup'et, for jeg havde, og så kan man så kalde sine testmetoder med nogle argumenter, og så hvis jeg giver min testmetode et argument, der hedder CSR with two CN's, så får den det argument, når metoden bliver kaldt, og den har så den her værdien af retur, værdien for den her metode. Og det vil så bare være en CSR, som så i det her tilfælde har to CN'er, som så er ugyldig. Det har været super, super interessant at gå så grundigt til værks. Det har været meget givetigt at kunne se og kunne følge. Jeg kan varmt anbefale sig at gamify det lidt, hvis man kaster sig ud i sådan noget her. Hvis man melder sig til, det er gratis inde på det der CodeCov. Så hvis man har et repository på GitHub åbent, så er det i hvert fald gratis. Og der kan man for eksempel se en fin graf over, hvordan det er gået med de sidste... hvad er 6 måneder, ikke? Der er jeg gået fra 60 op til 100. De der 60, de var nemme, ikke? Det var bare at få udstedt et certifikat, så har man ligesom fået motioneret det meste af koden. Men alt det andet, alle de små ekstra features og al error handlingen og alt sådan noget. Hvad nu hvis config-filen ikke er gyldig YAML, og hvad nu hvis alt muligt lort? Men det har så været en super sjov og spændende øvelse. Det har været meget lærerigt, og det har fundet et hav af box. Mange, mange flere, end jeg ville have troet. Alt muligt åndssvagt fra små ting, hvor en fejlbesked måske ikke har fået erstattet variablerne, så der stod et eller andet variabelnavn i stedet for den værdi, variablen skulle have, som ikke er noget kritisk, men også til ting, hvor den ville have lavet backtrace, hvis man i dag kom i den situation, i stedet for at komme med en fejlbesked, eller hvad det nu er. Det har hævet kvaliteten milevidt at gøre det her. Det kan så varmt anbefales, hvis man skriver noget kode og får skrevet test til det, og det er ikke løgn, at det tager cirka lige så lang tid at skrive testene, som det tager at skrive koden, men koden bliver mere end dobbelt så god. Og især når man har med sikkerhed at gøre sådan noget, så kan det bare anbefales. Jeg tror, det var cirka et kvarter. Det var i hvert fald en meget, meget hurtig, meget, meget hurtig gennemgang. Altså alle testene, der er 1500 lignende tests, og det er jo rimelig trivielt. Det er jo bare sådan noget, prøv at læs config-funktionen med en tom config, prøv at kalde den med en fil, der ikke findes, se at du får file does not exist beskeden tilbage og sådan noget. Altså, det er sådan rimelig trivielt, men man tager bare ligesom al koden, bider op i små overkommelige bider, tester det, så man ikke ligesom behøver at sætte et helt testscenarie op fra A til Z, så man sørger for at have tingene i små funktioner og små metoder, som er, det gør det hele meget mere genbrugeligt også, så nu kan man ligesom bruge Satgrinder-klassen, importere den, og så kan man bruge min load certificate-funktion, som returnerer et eller andet objekt, eller hvad man nu vil, uden at man rent faktisk bruger resten af funktionaliteten.
Ja. Jamen, det er det her CodeCore, som simpelthen, når man, så Travis tilbyder gratis continuous integration for open source projekter, så jeg har meldt mit projekt på Travis, og der er en Travis config-fil her, hvor man fortæller den, at jeg glemte lige en ting. Udover pytest, så bruger jeg Tux, som er en test runner, så pytest hjælper ligesom med at skrive testene og kan køre testene selv. Men Tux er et værktøj, hvor man, hvor den ligesom bygger et helt nyt miljø, installerer alle pakkerne forfra, og så derefter kører testene. Og man kan for eksempel, som jeg har gjort her, sige, jeg vil godt have testet både Py 3.7 og Py 3.8, og jeg har aldrig nogensinde selv kørt Python 3.8. Jeg har det ikke installeret på min laptop, jeg har Debian 10, og der er ikke lige et repo, hvor det lige er tilgængeligt, og det her jeg ikke gider bøvle med, men jeg har tastet den her, og alle testene de kører på både Py 3.7 og 3.8, så jeg ved, at mit værktøj det understøtter Py 3.8 100%, selvom jeg aldrig nogensinde selv har kørt det. Og blandt andet her, så kan man så sige, du skal køre pytest-kov, og det er så et plugin til pytest, at den kan lave de her coverage reports. Og i Travis, der kan man så sætte den op til, at når den har sådan en coverage report, så skal den uploade den til codecore.io, som så automatisk, hver gang jeg pusher til mit GitHub repo, så kører Travis min test suite, og jeg får sådan en lille glad eller en sur smiley eller et hak ud for committet, hvis det går godt eller skidt. Og samtidig så bliver coverage opdateret herover. Og nu er den lidt kedelig, den her, fordi den er helt grøn, ikke? Eller den er jo fantastisk, men ellers så ville den måske være rød, eller lidt mere gul og lidt mere rød ude i de hjørner af koden, hvor man, så man kan sådan klikke sig ind på hver enkelt fil og se her, at... Man kan simpelthen få sådan et highlightet liste af... ...af alle kodelinjerne, og så er de markeret som røde og, røde og grønne, afhængig af, om de er blevet testet eller ej. Så jeg kan se, alle de linjer, der er markeret med grøn, de bliver kørt, og her der sad jeg så bare og scrollede ned igennem og fandt, så tog jeg de lavt hængende funktioner først, så hvis der var 20 linjer kode i en funktion, som var rød, så tænkte jeg, okay, nu får jeg skrevet en test, der kalder den funktion på nogle forskellige måder, så jeg kommer rundt i alle hjørner af den. Og til sidst, så var der kun nogle virkelig bøvlede åndssvage små nogen tilbage, men altså når man er oppe på nogen af 90, altså 99-98%, så er man nødt til også at nå til de sidste par procent, altså det, der var sgu ikke. Og jeg troede faktisk langt hen ad vejen, at de sidste par procent ville være mest akademiske, men jeg endte faktisk med at finde et par ting, som kunne være blevet reelt boks, hvis ikke jeg havde gået hele vejen til de 100%. Og nu har jeg sådan ligesom for at holde mig selv på modden, installeret nogle pre-commit hooks, som sørger for at... Det bygger min dokumentation og sådan noget, så jeg får det altid up to date, men den sørger også for, at min coverage ikke kan gå ned. Så hvis jeg prøver at pushe nogle features, hvor jeg ikke samtidig har skrevet testene, det vil sige, at coveragen efter committet ville være lavere end før committet, så får man ikke lov at, får jeg ikke lov at pushe det til master. Så det vil sige, at jeg holder ligesom mig selv lidt til den, fordi lige pludselig så er det mere interessant at tilføje en eller anden feature, jeg mangler, end at sidde og skrive røv mange tests, for at være sikker på, at det virker ordentligt. Men der er lidt disciplin over det, man skal sådan holde sig selv lidt i ørene. Så jeg skal i hvert fald. Så det var vist, hvad jeg kunne få for en lightning talk. Er der andre spørgsmål? Ellers så må I bare komme ud i teltet og spørge.